Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag skal mig og min lillebror spille Speedball. Conor, vil du strikes kameraet? Og ja, det bliver bare mega sjovt. Vi har allerede gjort lidt klar til sådan at lave videoen. Vi har fundet af Conor, han kan godt lide at spille på det musik, og man kan ikke så godt høre det sjovt nok. Måske min mor er her lige hurtigt. Jeg gør aldrig noget, jeg cutter lige hurtigt. Okay, undskyld for det der, vi er tilbage nu. Jeg kommer over, hvor i verden er du? Oh my. Undskyld hvis I kan høre det der smaske, det er fordi jeg er specielt. Jeg kører bolden rulle op bare. Ja, jeg tager lige sådan. Er vi klar? Nå, kan jeg hvad vi skal. Vi skal lave sådan en. Vi må kun. Næste gang vi skal tegne, så skal vi altid tegne noget med en numse på. Nej. Jo, en numse til dig. Ja. Vi kan tegne noget med en numse. Okay. Hvad er det egentlig, de skulle tegne? Vi skal ikke tegne noget lige nu. Nej, hvad skulle de tegne? Okay, de er virkelig gode til at tegne en burger. Jeg tror, læs nu, hvad vi skal tegne. Undskyld, jeg altså ikke lige rater nogle tegninger den her runde. De der to, der er på tredje og første. Nej, anden og første, det var der to, der kan 5 point. Jeg er ramt 5, så sagde jeg, det der, jeg er ude. Jeg er så på. Nej, du må holde det. Det er nok, du skal spørge til. Gå nu. Spørg til. En donut. Så var det at tegne med det. Nå. Jeg tegner en blå donut. Hvad farver man? Jeg kan ikke farve. Og sådan der. Der. Men det er en til layer på. Big donuts. Hvordan skal man lave en donut med noget? Det kan man jo ikke på noget. Og så skal der være noget krudt herinde. Nej, ikke noget. Jeg glæder mig til at se din. Jeg sætter altså også lige 2 og ballerne, de skal være det her. Nej. Det går ikke så godt med det. Jeg ved, Så det er næsten ikke tegnet noget. Så det jeg tegner, jeg tror jeg skal det. Så skriver jeg lige pup. Nej. Okay, jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg laver lige nu. Hvilken farve gør man rådvalg på? Det gør man rådvalg på. Så skal den også lige bruge lidt.
Og så skriver jeg lige please. Hvor bruger hun herinde? Ej, så lader jeg kun til at sidste mig. Sådan der. Nå, vi kommer, jeg er klar. Jeg er færdig. Den skal da ikke på et hoved. Giv den 0 til, eller giv den 0 stjerner. Det er en unicorn, så aldrig en stjerne. Jeg kan ikke lide unicorns. Så er det din? Nej, er det din? Den får 3 stjerner, fordi jeg kan godt lide det der på den. Jeg faktisk gør bare ud af den. Nej, det er heller ikke min. Jeg synes ikke, den er så god. 4 stjerner. Jeg giver den nu en fordi den er så god. Nej, faktisk 2 stjerner. Jeg giver den en. Er det din? Ja, tak. Den er faktisk meget god. 3 stjerner. Det er min. Om giver du? Hvis du giver en anden 5 stjerner, så tror jeg også, at det er sådan lidt. Nu giver du din 5. Og det er min. Hvad er det? Ej, jo. Det er bare mærkeligt, en stjerne. Hvad? Ja, jeg synes faktisk, den er meget god. Yes! Første runde. Og jeg vinder. Jeg kom på andenpladsen. Ja. Kan du godt se, at vi fik faktisk lige mange stjerner. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tegne. Jeg må også op og
til jeg er færdig. Er du klar? Ja. Okay, det er min. Vi kan en anden 5 skærmer hver gang. Ja. Så er det faktisk en åbning. Ja? Så jeg tror ikke, du kan synes, at du stikker råbøl op i. Jeg ved ikke, hvad det der er en skærm. Det er en skærm. Det er i hvert fald ikke min. Jeg har faktisk godt lide, hvordan de skriver 3 stjerner. Stjerner, for den er faktisk ret god. Ja, den er faktisk rigtig god. Okay, den giver overhovedet ikke nogen stjerner. Hvad fanden er det der 1 stjerne? Og det kan man heller ikke. Yes! Jeg kom på førstepladsen! Jeg kan faktisk godt lide at spække 2 meget. Jeg kan også sige sidste runde. Den røg så langt ned og røg rundt i jorden, og jeg tror ikke, hvad der skete. Hvad kommer sidste runde? Vi skal tage en hus.
meget tid til at fikse det. Nej. Jeg tror det er fint nok. Hold op, jeg tror jeg lavede den grimmeste. Hvis vi vinder den her, så bliver jeg meget overrasket. Eller hvis jeg bare kommer på leaderboardet, bliver jeg overrasket. Ja, det er min. Er det din? Ja. Jeg tror, de kommer på leaderboardet, så skal jeg, hvis jeg altid giver den. Ja. Men det betyder, at du hver gang kommer på leaderboardet. En stjerne. Fordi så kommer også der næsten komme på leaderboardet. Okay, jeg giver mig den der 1 stjerne, fordi jeg ved overhovedet ikke, hvad den siger. I'm hungry. Nå! Det er faktisk sygt på 5 stjerner. Eller nej, 4 stjerner, den er sygt god. Der er ikke noget at drikke. Ja, 0 stjerner. Okay, 5 stjerner. Den er bare ude for, har bare lavet en ordentlig pup. Jeg kan godt se, hvad du har prøvet derude. Ja, jeg ved overhovedet ikke, hvordan det ligner et... Hvad skal det der overhovedet forestille? Hvordan kom min på... Min kom faktisk på! Hvordan gjorde den det? Kom, må jeg godt være lidt sådan noget, jeg synes at Sofie var altså bedre end min. Nå men alle sammen, det er også slutningen på videoen. Håber jeg altså, at kunne lide den her video. Og hvis